Godt, så er vi nået over til Hold Remmers tur. Her kommer jeres klip. Kom ind så. Ja. Ja, okay. Så stopper vi den der. I får selvfølgelig også 3 ledetråde. Har slutningen af klippet noget med en stor tiger at gøre? Har det noget med en hund på en havetraktor? Eller har det noget at gøre med denne flotte Hansi Interseer-kopi? Ja. Nej. Der må tænkes, I må også gerne se starten af klippet igen. Ja, må vi ikke lige se det der klip, ja? Kom ind så. Kom hen så. Også de våger sig ud, ikke? Må jeg ikke lige... Det er ikke noget, der vil hjælpe os med at svare på det, men jeg kan ikke lade være. Altså, det er for nuttet til, at jeg ikke... Altså, jeg er simpelthen nødt til at rejse mig op og lige hæge en gang. Det er bare meget... det er bare meget... Det kan man jo ikke lade være med. Man får muligheden vel for at komme helt tæt på. Der er utrolig meget pels i studiet. Ja, det er der lige nu. Den er renlig, bare rolig. Lad I mærke til, der hang sådan nogle... hvis jeg så rigtigt, det var lidt svært at se. Nogle tovværk med nogle dæk i. Ja. Jeg tror, det er det tyder på noget dyr. Ja. Også fordi, altså, de våger sig ud. Ja. Og det er som om, at der er en form for beskyttelse. De kommer ud af en form for... Ja. Plus at græsset var allerede slået helt fint. Så kan man sige, der er 2 muligheder der, ikke? På den anden side, hunden. Det er jo ikke sikkert, at hunden synes, det er slået godt nok. Og hvem vil du bevæge dig med størst sikkerhed ud til? Det er nemlig det, jeg tænker lidt. Der er også noget sjovt i der vil jeg være bange. Om sådan en tysk topsanger, som bliver holdt i sine naturlige omgivelser, og så ud og fodrer ham med hånden. Og... Ja. Tysk top. Det hedder ikke det. Det er ikke dansk top. Tysk top. Det håber jeg, Jeg tror faktisk, det er Østrigs-toppen, er det ikke? Jeg kan ikke tænke andet end Lassie Remmer. Sio 413. Jeg tror på tigeren. Ja, jeg tror også på tigeren. Jeg tror, det er tigeren. Jeg tror, vi er i en form for Knuthenburg. Ja. Safari und Park. Så vi får et bud på en handling Hvad også. hedder hunden? Må vi høre det? Jeg ved faktisk ikke, hvad Ved du hunden ikke, hvad hedder. hunden hedder? Nå, men så er det ikke den. Hun hedder Mindy. Mindy? Ja, hun hedder Mindy. Hej, Mindy. Nej. Nej, det er godt. Bare kig den anden vej igen. Det er en håndhund. Hold nu kæft. Jeg har noget med hunden. Jeg tror, det er tigeren. Jeg tror også, det er Det er tigeren. Vi svarer tigeren. I svarer tigeren, men hvad er der handlingen? sker? Har I et bud på den også? Får I ekstra point for handlingen? der er ekstra point i at gætte, hvad der så sker med tigeren. Jamen, det er da svært. Hvordan kan en tiger overraske i den her forbindelse? Den kan kun overraske. Tigeren opfører sig truende over for folk bag kameraet. Det er et bud på handling. Ja, og så lukker Så lukker de døren igen. Ja. Truende tiger. Døren bliver lukket igen. Godt. Jamen, lad os se klippet. Kom ind så. Ligner det ikke sådan noget tiger? Det var præcis det, vi sagde. Okay, truende, ikke? Var det truende? Ja, det var truende. Jeg vil sige, et point for rigtig handling, men det var ikke en truende tiger. Hvad var det så? Det var en sulten tiger. Nej, hvis en tiger Hvis en tiger er sulten, så ned med også truende. Okay. Det er den. Hvis du står i den situation og tænker, nå, kom her. I får point for ledetråd i forhandling. Må jeg sige noget? Jeg ved godt, det er ikke særlig klogt herovre, men du er da fuld af lort, Felix. De har da ret. Husk du på, hvilket hold du er. Jamen, det er jeg næsten ligeglad med. Jeg ved, du fucker mig lige så meget op lige om lidt. De har fuldstændig ret. Og jeg synes, det er rigtigt. I sagde tiger, men... Undskyld, vent lidt. Jeg stopper lige her begge to. Vi har et publikum herinde. Hvor mange af jer nåede i 3 sekunder og tænkte, fuck, nogen bliver et? Hold op. Ja. Den truede, ja. Ja, den er truende. Der er 1 point til Hold Remmer. Men man er ikke lige skuffet over at få 1 point. Så kan man mærke, der er kommet en ny vært, hva'? Ja. Okay, så får I 2. Er du så tilfreds med at være... Fair play. Ja, okay, fair nok. Velkommen til programmet, hr. Remmer. Mange tak. Ja, velkommen. Vi tager os godt af vores egne. Situationen er den, at Lasse Remmers hold nu fører med 2-0. I er stadig i gavehumør her på... Jeg havde ikke gennemtænkt det. Jeg vil gerne ændre det. 2 point alligevel. Nu det. Det er 1. januar her på programmet. Vi er stadigvæk i gavehumør. Derfor vil jeg gerne give en lille gave til taberne af denne runde. Prøv at se her.